De starter på det første heat, og det er Mikkel Klangstrup, der på inderbanen er hurtigst ude, tæt for fuld af Rejs Karne og Mikkel Bashir. Så kan du fyre sig på herreplads, men det er Mikkel Klangstrup, der fører klart her. Så det er meget til at opgøre blandt de to udoversprintere. Så er han til David Sennum i